Så sagde hun, at jeg ændrer det i systemet nu, og jeg er nødt, så der kommer ikke til at Hvad for nogle af skoene tænker du? Jeg kan godt gøre det. Hvad er det? Nacho cheese, Mrs. Renfro. Ah, okay. Du står selv og filmer.
used to be a fountain before. When while we go out, but I don't even didn't go out to that day. Or, well, I'm not sure the reason. So I mean, I know that's. Det er sjovt, hvordan det spiller med den der lille linje. Jo. I appreciate it. Thank you.
næste gang. Jeg troede, jeg så ville være. Pas nu på, pas nu på. Hvad er det buddhist? Gud, det er flot. Ja. Wow. Jeg troede faktisk mere i Totalt turister. Men hvor jeg tager den. Oh my god. Oh my. Martha. Ja, på. Fordi hun skal også se det er Det er fucking også det også. selvfølgelig. Ja, ser du ikke.
Har vi det? Ikke fed. Der er også det, jeg tror faktisk, jeg bestilte det min. Super lang tid at komme op med sådan. Total turist. Total turist. Skal det? Fordi jeg synes, det er så på. Holy shit, den er kæmpe stor, det der. Jeg tror faktisk, det er større end på cykel. For mig ligner det at pege på det her. Lidt mere. Lidt mere. Der. Max.
det gør vi ikke. Nu er det bare at få det. Så der var det rent faktisk en god fordel af, at jeg skiftede VPN. One out of two and two out of two. Ja, fordi det er ret, fordi den ovre, tror jeg, der er noget ekstra godt. Also, are you gonna? I'll take them out. In the stream room right now. Oh yeah. Yeah, in the waiting room, yeah. So we How just long have you guys been together now? 8.5 years. Oh my God, you got one couple. Can I kiss? To be your wedded wife, your best friend, your only true. Found it. Yeah, I knew it. So for all of you back home, that was just for show. Yeah. Scripted. Camera 4. And so let me have your Det er fantastisk. Jeg elsker dig så utrolig højt.
Getting that white mocha chocolate coffee freeze blend. Der er kæmpe forskel på det. Det er jo også sådan en Exactly. Ja, nu. Bare direkte. That's right, Romeo. Jeg har ikke været hos Hammer Arm and Hammer og Oppenheimer. is all the same. You ready, son? Certain time. Where's your girl? Nå, hvor ser det dejligt ud. Hallo? Skål, skatte. Så glædelig bryllupsdag. Glædelig bryllupsdag, min skat.